Hej derude, og velkommen til den her video. Ja, et lidt mærkeligt sted, hvor jeg lige optager den her video, men jeg er simpelthen lige kørt herud, lige lidt væk fra pakkestedet, for at skulle åbne det her nye objektiv og den her pakke, fordi det her, det har godt nok været en... Jamen altså, det korte historie, så sidder jeg en aften, kigger på Facebook på en af de her salgsgrupper med objektiver, finder et objektiv, som jeg egentlig har hørt rigtig mange fotografer snakke om og siger, at det skal man bare have, og når folk siger det, så går der lidt nogle gange jakker 4 år, så gør det modsatte. Men jeg sad nu og så en del videoer lige omkring det her objektiv og tænkte, okay, der er måske noget om det. Det kan måske godt være, at det kunne være rigtig godt at bruge. Nu må vi se. Det kan være, at det bliver det korteste objektiv, som jeg har, som jeg så kommer til at sælge videre, hvis ikke jeg kommer til at bruge det. Men jeg sidder som sagt og kigger på det her og finder så et der på Facebook og tænker, okay, ved du hvad, jeg byder det her. Får jeg det, så er det fint, så køber vi det, og gør jeg ikke, så er det bare ærgerligt, så overlever nok uden. Og det lykkes, vi bliver enige om en pris, og det skal så sendes. Og nu jeg får den her besked om, at det er landet, der pakkeboks kører ned, så kan de ikke finde pakken. Og så bliver man en lille smule træt, ikke? Hvad foregår der? Der er jo blevet scannet ind og alt muligt. Nå, GLS har jo så 10 dage til, at jeg skal spore den her pakke op. Og på den 9. dag, så får jeg besked om, at nu har man fundet pakken, og nu vil den blive leveret. Og efterfølgende har jeg været nede i butikken hver dag for at se, har I fundet noget, har I set noget, er den dukket op, har den... Ja. Lige dag, så får vi besked på at pakke op. Her på 10. dagen, som er det dag, de har til at, hvad kan man sige, at skal udbetale pengene til mig, hvis ikke de kan finde det, stat det, så kører jeg derned, og så kan de ikke finde pakken igen. Og så bliver jeg mildest talt rigtig, rigtig, rigtig træt og ringer til dem, og jeg bliver normalt ikke sur. Det blev jeg altså lidt her, så det kan simpelthen ikke være rigtigt. Men dagen efter, så får jeg besked om noget fra menu, at nu har man fundet pakken, den er sjovt nok kommet ind, og den er der. Så nu er det her objektiv landet, og det, ja, så det har været noget af en tur. Men skal vi ikke lige prøve nu og se, hvad er det egentlig for et objektiv, som jeg nu har købt? Og jeg er også lige spændt på at se standen, hvordan det egentlig så lige er i. Men det, jeg har købt, det er et Sony 70-200, og så er det med blænde 4. Der findes jo flere variationer af den her, og den er jo lige kommet en spritny version, hvor den også har noget makroindskaber. Og det kunne jeg måske også godt være lidt tilhænger af, men prisen er så også derefter. Jeg har set rigtig mange videoer for at skulle se, om jeg skulle gå efter den med blænde 2,8 eller med blænde 4. Og mange af de andre objektiver, jeg har, mit Allround 24-105, som jeg er sindssygt glad for og synes virkelig bare performer, det er jo også blænde 4. Og jeg sad altså og så en masse videoer lige præcis med det her, og der var rigtig mange, som anbefalede blænde 4 i stedet for blænde 2,8 i forhold til prisen, og hvor meget dyrere det egentlig er, i forhold til hvor bedre kvalitet er det så egentlig. Så derfor er jeg altså gået med en blænde 4, og så igen, prisen har selvfølgelig også noget at skulle sagt, for de er væsentligt billigere end det andet, ikke? Men her der var lidt originale frakturer, det er jo fantastisk, og her der kommer op det tid, så det her det er jeg virkelig spændt på. Og se hvordan det er. Det skulle også være lidt mindre end 2,8. Den kommer altså en fin stofpose, og det er altid lækkert. Det kan jeg godt lide, når der lige er lidt mere der. Og så har vi dyret her. Og det er som sagt købt brugt. Hov, der røg lige det hele lenskappen og derinde i bunden. Det prøver vi lige at få op her. Sådan der. Okay, jeg er faktisk ikke større. Ja, ja, ja. Det er også det, det får meget ros for, det er, at det er faktisk ikke så stort. Ja, en ting, jeg så lige kan se nu, og det er nok fragtfirmaet andet. Det er fantastisk, ikke? Lenshutten, den er så knækket. Dejligt. Det tænker jeg ikke er sælgers, der har solgt den, men ja. Nå, det må jeg ud og finde en ny af. Det er der ikke så meget at gøre ved. Men den er brugt. Den har en lille smule slidspor hernede i bunden, hvor den har siddet på tripod mount. Det er så, hvad det er. Ja, og det den zoomer internt, 70-200, det synes jeg bare er sindssygt fedt. Det er virkelig, ja, hold op, det er lækkert, zoomring og alt andet, det kører fint, knapperne fungerer også. Så alt i alt, så synes jeg at det her, det er et fantastisk objektiv. Meget dybt hen, jeg ved ikke, om man lige kan fornemme det. Sidder I der. Spændende. Nå, noget ærgerligt med den her lenshud. Jeg tænker, det er fragtfirmaet. Den har fået nogle skrammer, den kast der, sådan er det. Det må jeg finde ud af, se om jeg kan købe ny. Det må kunne findes eventuelt noget uoriginalt. Det må tage derfra. Men altså nyt objektiv 70-200. Det har jeg virkelig. Jeg glæder mig virkelig meget til at prøve det. Det skal nok komme med på et par fototur inden længe, så I kan prøve at se hvad kan det, hvordan tegner det. Så det ser jeg virkelig meget frem til. Men
Ja, det tror jeg lige var den her korte video indtil videre med en, ja, det har været længe undervejs, noget af en historie. Men jeg glæder mig til at komme ud og prøve det, og endelig få testet det her af, og se hvordan det egentlig virker. Men tak fordi du så med på videoen. Husk at holde øje med min kanal, for der kommer helt sikkert en video med lige præcis netop det her objektiv, og så må vi se, hvordan det ellers virker, og hvor gode billeder egentlig kan tage med det. Tak fordi du så med, og husk at abonnere på kanalen, hvis ikke du allerede har gjort det. Det vil jeg sætte mega meget pris på. Så ses vi bare i den næste video.